Halløj, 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 og velkommen til. Jeg er Pia, og jeg er Pas Grab. I dag vil jeg gerne give vise omkring det, der hedder glaze. Glaze kan bruges på rigtig mange måder, nemlig. Det kan både gå ind og beskytte det, du er i gang med at lave, eller du kan gå ind og putte noget pulver på. Jeg skal vise dig her. For eksempel sådan noget her, og så putter man NovoGlaze ovenpå, og så er det også ligesom, den ligger sådan henne. Jeg skal nok bare vise om 2 sekunder, jeg skal lige have computeren med her på. Sådan der. Så. Og vi skal så lige se, om jeg kan finde... Okay. Det var skidt meget. Nu lægger jeg lige tingene væk her. Fordi jeg vil også godt lige vise kort de her sjove kanter, man kan lave. Nu er det bare lige på et stykke papir. Det er fra det her, eller hvad hedder det, det her sæt af. Og jeg selvfølgelig tager min kaffe og skål i kaffe. Sådan der. Jeg har taget et ganske almindeligt blankt stykke karton. Det er A5. Jeg har taget et par sider fra en bog. Og så har jeg den her. Og der er nogle fede sider inde i. Men det er ikke dem, jeg vil bruge faktisk. Jeg vil hellere bruge det, der er på bagsiden. Fordi bagsiden på det her papir her, det er noget af det fedeste, jeg nogensinde har prøvet at arbejde med. Nu skal jeg lige finde en, hvor jeg ikke synes, overfladen er så pæn. Det er jo svært. Vi tager bare den der. Der er det kun det dernede, det kan vi skære fra. Nej, vi kan tage den her. Det har sådan en lækker, lækker overflade. Og det gør også, at papiret her får en lækker overflade. Men det kommer vi ind på. Hvis vi lige tager det der. Lægger lige den her væk. Sådan der. Det man kan gøre, i stedet for at bruge sakse, man kan jo købe alverdens sakse, så kan man også købe linealer. Hvor det er, der er de her diverse kanter på. Den her metalkant på Tim Holst egen, der kan du bruge en skalpelkniv, eller klippe med en saks af. Og kanten her kan du faktisk også godt bruge til at rive af. Jeg vil gerne vise her, eller demonstrere. Så lægger jeg bare min lineal op til her. Og så gør jeg bare sådan her. Og så har man en pæn lige kant. Eller man kan gøre det, at man tager sådan en her, fordi man godt vil have de her kanter her. Fordi jeg vender den anden vej her. Sådan her. Og så river man ellers bare til. Sådan der. Og så får man sådan nogle fine kanter her. Man kan også vende den om. Men den tror jeg faktisk aldrig, jeg har prøvet. Jeg har ikke så mange kræfter til at kan holde linjalen nede. Det tror jeg faktisk, man kan bruge her. På grund af de her høje bakker, der er, jeg ser, det bliver ikke så pænt. Og så efterlader den sådan nogle grimme nogen også bagefter. Det synes jeg er sødt. Men en, jeg kan rigtig godt lide, så det er den blå her, den her. Så den efterlader nogle fine kanter, og det samme gør den også her. Så det er rigtig dejligt. Man kan også gøre det med bøger. Vi kan godt lige gøre det med... et stykke papir fra en bog her. Bare for lige at... fordi vi skal også lige stemple på dem. Så tænker, det kan vi da godt gøre sådan her. Så kan godt lige gøre dem lidt pæne. Ligesom med nogle af de andre, jeg har derovre. Jeg har lige flækket en nej helt ned til, så jeg føler mig lidt handicap. Sådan der. Fjerner vi lige alle de der småtterier der. Det kan man altid bruge. Der var en der. Vi laver lidt forskellige her. Netop for at vise forskellen på diverse... Hvad hedder det? De der glaze der. Fordi der er stor forskel på glazen.
Den ene er jo med mikro, og den anden er en crystal. Så crystal, det vil sige, det bliver jo noget, der er blankt. Det er alle deres crystal drops også. Blankt og transparent. Sådan der. Og så tager vi lige papir her. Så starter vi helt herude i kanten i stedet for. Til løjer, til løjer. Jeg kunne sagtens have gjort det her i forvejen, men jeg tænkte, jeg kunne lige skulle slå to fluer med et smæk. Med at vise jer, at man også godt kan lave sådan nogle sjove fasoner, og man behøver ikke at have en saks for at kan få nogle pæne kanter. Og man behøver ikke selv at skal stå og rive det også. Bare se her. De er jo fine. Super fine. Det er bare svært at få fat på papiret på grund af den her dumme, men nej, den der kan flække helt ned til. Og nøj, den gør ondt. Jeg kunne selvfølgelig bare have taget et plaster, men det gad jeg ikke. Sådan der, så har vi nu dem her. Og vi tager også den her. Så laver vi lidt forskelligt her nemlig. Og det kan man jo også sagtens bruge i sit i sin junk journal. Nu bliver den her ikke så pæn. Så gør jeg det bare selv sådan her. Nej, vi gør det ordentligt. Pia. Sådan. Det blev ikke skidt bedre. Nå, pyt med det. Og så tager vi den her. Nej, jeg tror jeg bare, jeg lader blive på sådan her. Sådan der. Så nu har vi lidt forskelligt her. Og det er dem her, vi skal prøve at lave. Fjerner lige dem her. Det var mine linealer. Put. Væk med dem. Op med det på plads her. Sådan. Jeg har zoomet nemlig lidt mere ind, for I bedre kan se, hvad det er, jeg står og laver. Jeg skal lige have fat på min klud her. Og vi skal også lige have nogle vådservietter. Og køkkenrulle. Sådan der, og så er min varmepistol. Jeg skal lige have den over på den anden side her. Det er typisk, at den ligger selvfølgelig lige mikrofonen i alt det andet her. Sådan der. Og varmepistolen her. Så kan vi gå i gang. Godt. Det første vi gør, det er, vi tager en plade her. Finder vi et stempel. Nu har jeg bare taget Tim Holst, fordi det er Tim Holst, jeg gerne vil prøve her med. Og det er den her fasong her. Og det man kan gøre også, det er, at man kan tage noget vand bagefter. Kan I se her, nu tager jeg en vandpensel. Og så her. Det fjerner ikke al farven. Det var da smart, hva'? Men der ligger så en lille kant ovenpå, og det er lige til at gøre sådan her med. Og det er fordi, jeg ikke har fået min glaze ovenpå, det kan jeg så fortælle. Fordi ellers burde den ikke gøre det. Bare se. Det er virkelig smukt. Nå, vi lægger den der væk. Den pensel væk skal vi ikke bruge. Sådan der. Sådan der. Vi tager lige et nyt stykke. Her. Og så tænker jeg bare, at vi tager den lille her. Jeg kan godt have den her på, tror jeg. Jeg har den sådan her. Det er fint. Vi prøver den der på. Og jeg skal selvfølgelig også have noget ink. Jeg har taget noget Garlet Fix. Jeg skal have min stol over. Det glemmer jeg altid at tage min stol over. Jeg undskylder den lampe lige bare. Sådan der. Det var bedre. Sådan der. Vi fjerner den der stempelsættet. Og hvis man gerne vil vide, hvad det er for et stempelsæt, så hedder den CMS 295. Der er en masse lækre blomster på. Vi starter lige med at proppe en masse ink på her. Sådan der. Vi putter det på den her først.
Og det gør ikke noget, det kører bare ud fra kanten. Tryk godt ned. Løfter op. Og så har vi den her. Så lægger vi lige der. Vi tager en til. Fordi vi skal jo også prøve med crystal glaze. Sådan her. Vi lægger den lidt ud mod kanten her, fordi så kan vi også fjerne den anden kant. Smart, smart. Oh. Sådan der. Det var på det her papir. Vi tager det næste papir. Vi fortsætter bare med... Nej, ved du hvad, vi tager en anden blomst, bare for sjov. Det behøver ikke at være samme blomst hver gang, ja. Jeg tager lige en vådserviet og lige fjerner det overskydende ink, der er. Og det tager jeg efter med min klud. Sådan der. Sådan. Hvad skal vi så prøve at gøre den her med, som vi også har prøvet på de andre? Den kan gøre på de begge to. Ja, den tager vi. Sådan der. Den er rigtig flot. Jeg er helt pjattet med den. Sådan der. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad vej den skal vende. Den skal vel egentlig vende den her vej. Fordi det er en gren. Det ved jeg ikke. Jeg vender den opad, så den her. Det er også lige meget. Der var kommet lidt snask på. Så er det nok på min finger. Nå, nej, det er den her hernede. Nå, pyt. Sådan der. Vi tager den her. Nu ligger den midt på. Sådan. Se, hvor fint den blev. Super flot. Men meget hvid. Vi tager den her igen. På samme papir. Og så finder vi en anden en til bogen, tror jeg. Den her, så vi har nogle pæne kanter i stedet for. Og her. Sådan der. Vi tager lige vådservietten her igen, og lige tør af. Sådan der. Og min klud. Der, vi putter den her på. Skal vi se, hvad for en der kan bedst komme på her. Vi prøver den her, den har jeg ikke prøvet før. Den er ny for mig. Jeg prøver alle de andre. Sådan der. Og vi vender den op, så vi har nogle pæne kanter igen. Så meget væk fra hele stilken med. Jamen, det tror jeg nu, vi får alligevel. Virkelig flotte blomster dem her. Okay, det kan man så ikke se så godt her på. Jo. Nå. Nej, vi skal næsten have den med alligevel. Skal vi se, om jeg kan komme mere på, hvis jeg bare lige gør det her. Jeg ved jo ikke, om det kan lykkes mig. Vi kan jo prøve ad. Det kan jo godt være, at den bliver sådan lidt for skudt med den anden, men det er der ikke noget. Lad os prøve. Sæt så. Ej, det blev dobbelt. Det blev ikke så flot. Vi glemmer det med bogen her. Men jeg kan selvfølgelig vise et andet trick.
det der glas på papiret her. Nå, ærgerlig, ærgerlig. Det blev ikke så godt. Det kunne være, at det skulle måske have været den sorte, så man bedre kunne se det. Men sådan er det bare. Jeg lægger også den her væk. Sådan der. Den der skal væk. Sådan, så har vi dem her. Hvis vi så starter med det hvide papir her, så skal vi sørge for, at det er helt tørt. Det vil sige, at jeg tager lige min varmepistol her, og lige tørrer det. Og det gør jeg lige herude til venstre, fordi den har lidt svært ved at nå helt op. Så jeg gør det lige hernede. Sørg for, at det er helt, helt tørt. Det var fint, der. Vi tager det næste. Man kan også vælge at sværte kanterne, ligesom jeg gjorde på de to andre her. Men jeg tænker, at det kan man også gøre bagefter. Det skal vi i hvert fald prøve. Jeg mærker, at jeg ikke har fået en pincet med over. Det gør lidt nærmere i fingrene. Det er lidt varmt. Og den sidste her. Sådan. Lige vinde bare hen med kloden her. Jeg lægger lige dem her ovenpå her. Og så tror jeg lige, at jeg skal have en pincet. For jeg skal ikke have brændt mig lønne igen. Vi har her. Sådan der. Så starter vi med den der microglaze. Jeg kan lige have min stormand her. Sådan der. Og hvis vi så lige starter med det hvide her, så kan man lige prøve at køre en finger eller hånd henover for lige at se, om det tværer ud, og det gør det ikke. Og gør det ikke det, så er det fordi det er tørt. Og når man mærker, så kan man også mærke selve aftrykket. Det er så sjovt. Nå, man tager en af de her blending tools, og så tager man det her Distress Microglaze. Jeg ved ikke, om det har et nummer en eller anden art. Jeg tror, det er den, der hedder TDA 46, tror jeg, der står. 967, jeg er ikke sikker. Men det hedder microglaze. Så tager du bare ned og kører svampen sådan her rundt. Eller dupper ned i. Det bestemmer du helt selv. Du skal bare være sikker på, at du har rigeligt på din svamp. Du kan også gøre det med en finger. Og så tvær det ud. Men ja, jeg gør det sådan her. Og sørg for, at det er ud over det hele her. Tim Holtz viser, at man kan gøre det. Kun på selve der, hvor man har sværtet. Men jeg kan også godt lide at gøre det udenpå, fordi det giver sådan et fint touch ellers. Sådan der. Sådan der. Skal man lige lade det sidde på i 2 sekunder. Jeg ved ikke engang, om der står en, hvordan han har gjort det her. Der står bare, den er water resist. Og det er en forsegler på inks, på markers og på stained og paint. Okay, sådan der. Der er lige noget hår her, det vil vi ikke have der. Sådan der. Jeg tager den lige op en gang, og så varmer jeg det. Jeg tager det ud. I kan desværre ikke se det. Kan I det? Kan I se? Jo, den kan godt lige nå over her. Så får det sådan en glans henover til at starte med. Og så bliver den en lille smule mat.
tager den her. Kan vi se. Du er lige lidt køle ned. Og lige den her væk. Den er meget varm lige nu. Og så tager man så sin køkkenrulle her. Og så tørrer man efter. For man får alt det overskydende fra. Så. Så er det så fint her. Og man kan ikke se igennem. Jeg vil spænde toppen mod vinduet. Men det er rigtig flot. Og så kan man jo altid tage og lige sværte kanterne på det. Bagefter. Hvis det er, man mener, at nu er man helt færdig med den. Men så skal I se noget sjovt bagefter. Vi vil lige gøre det her. Så tager lige den her hand. Nu skal I bare se, prøver vi lige at tage den her igen, ikke? Så får man det lagt, man får fjernet det overskydende, men man får det lagt som en hinde henover, faktisk. Sådan der. Se så. Har man en fin en her. Jeg skal lige se på skærmen, om vi har det hele med her. Kom så. Pia. Den er lidt langt bagefter på min skærm. Super, super flot. Det var den. Så det ligner næsten et frimærke, faktisk. Hvis vi så tager den anden, lægger vi den her. Det er så den her, der hedder Nouveau Crystal Glaze. Og den hedder 97N. Ja, så skal jeg lige have en tår med min kaffe her. Skål. Nu skal jeg slukke. Så tager man her, og lige propper et par små dut på. Ikke for meget. Bare lige lidt. Og så tager du en finger. Og så smører du den. Og her, fordi det ikke er... vi skal lige have noget mere på, kan jeg mærke. Sådan der. Fordi det ikke er Tim Holtz egen, så tager den noget af sværten med ud. Men det lægger det som en baggrund. Skal jeg have noget mere på? Det var slet ikke nok på. Det var utroligt. Åh, det bliver sådan noget klistret noget her. Mine fingre. Men det skal helst være i cirkler og ikke i sådan strøg. Sådan der. Mine fingre er meget klistret, skal jeg lige så sige. Så jeg også i kanten af. Sådan der. Og så varmer vi det lige. Hov, jeg skal lige bruge pincetten her, for ellers får jeg varme fingre. Og når man gør det med den her, så trækker den farven opad. Det vil sige, at den hiver farven mere og mere op, så den bliver mere fremtrædende. Men man kan godt se, at den er jo ikke så god, som hvis man bruger den der microglaze.
der tror jeg, den er helt tør. Og så tager man igen et stykke køkkenrulle. Og lige tør henover. Kan I høre? Det ligger så som sådan en glashinde henover, eller en plastikhinde henover. Og så. Det ser rigtig, rigtig sjovt ud. Der er stor forskel på de to her i hvert fald. Og glasen her, den tværte ud her, når det er Novo. Og med Tim Holtz egen, der ligger det som en hænde hen over det hele. Det er så smukt. Men det der, der har jo også sin charme, synes jeg. Fordi det kommer til at ligne sådan noget gammel look-alike. Eller look noget. Men man kan jo rigtig se det, hvordan den har tværet farven ud. Men det er jo flot nok. Og det ligger så som en meget, meget glat hænde henover. Hvis vi så tager dem her. Så gør vi lige sådan her. Vi skal lige have det her på først. Så lægger vi det bare lige her på blomsterne. Jeg vil tro, at man faktisk også godt kunne bruge hvad er det, det hedder? Det hedder det kan jeg ikke huske nu. Det er også lige meget. Og så lægger man den her på. Det er ikke det, jeg tænker her til. Det er ikke sådan, at det er, de ligner deres egen låg her. Og så gør man bare sådan her. Så ligger det som en hænde henover med farven. Man kan så tage noget vand og sprøjte, så glider helt farven rundt. Men det er ikke så pænt. Men her der ligger det ligesom sådan en bule henover. Hvis I kan se her. Man kan også gøre det på en anderledes måde. At man putter det på først. Der er det bare godt, hvis man har lavet sådan en forhøjning på. Og så putter det der glaze på. Bare lige pincetten her. Det blev ikke så godt, som jeg havde set det før. Det blev ikke så godt. Men ellers så kan man gøre det, når man laver de der sjove kort der med forhøjninger. Så i stedet for at lave dem opad, bare se en fed farve. Så i stedet for at lave forhøjning i, sådan så bogstaverne kommer højere og højere op, så kan man gøre det sådan, så hullet bliver mere og mere. Jeg vil godt prøve lige at vise et eksempel. I skal næsten se det, når det er færdigt her, med det der glæse her. Det andet her, det er ikke så pænt. Jeg synes, det andet, det så federe ud. Jeg har fået det der ud over det hele her. Nå. Ja, ja. Jeg henter lige en dej. Jeg skal lige have sådan en med bogstaver. En bogstaver dej. Det er bare mere at finde den. Hvad var det her?
skal I bare se løjer. Jeg har den her Marianne-dej med bogstaver. Jeg lægger lige den her væk. Vi tager lige og laver et P. Papir. Hvis vi kan. Sådan der. Så laver vi lige med en saks her. Så cirka har den her tykkelse her. Dem laver vi lige nogle stykker af. Jeg har fået det der farve ud over det hele her. Det er ikke særlig godt, Pia. Vi laver i tre. Sådan der. Prøver vi lige op her. Og så lige, jeg skal måske prøve at se, om jeg kan fjerne noget af det der farve der fra mit bord. Det bliver også en forlænget kaffepause, det her, kan jeg se. Det var jo ikke helt meningen. Ej, så jeg får det ud over det hele her. Var det typisk mig sådan noget. Og jeg har selvfølgelig ikke noget beskyttelse på. Et øjeblik. Nu skal jeg altså lige have det ordentligt væk her. Jeg beklager meget. Må se om jeg kan bruge det her sprit her. Det kan jeg. Og puha, jeg blev lige bange. For jeg kunne få det der lyserøde af. Ej, nu stopper det. Nu har vi ikke noget lyserødt på her. Ja. Nå, det kan jeg prøve bagefter så. Det blev ikke så godt det her. Ærgerlig, ærgerlig. Og nu har jeg meget, meget røde fingre. Nå, jo. Vi sætter lige den her fast her. Sådan der. Og så er det så, vi skal lave den der forhøjning i papiret her. Så jeg tager min skæreplade, mit P. Sådan der. Og min top. Jeg kunne også godt have vendt den om og skrevet pige på. Men pyt med det. Vi tager den her. Vi tager lige den her med. Sådan der. Der. Vi tager lige den næste her. Jeg skal vi helst tage det samme sted her. Det man gør, det er, at man lægger den her på. Lægger den ovenpå her. Sådan der. Og den her på. Sådan der. Og så tager vi den sidste her. Så vil vi gerne have bærest. Sådan der. Og kører den igennem. Nu bliver det svært, fordi nu er der tre lag. Jeg sætter lige den her væk. Og så tager vi stolen over igen. Jeg fik varmen her. Sådan der, vi lægger lige pædet over på plads. Og pædet skal jeg lige væk herfra. Sådan der. Og så lige den her bærest. Så skal vi lige have klistret siderne sammen her.
tager vi bare lige rundt om selve omridset her på papiret. Sådan der. Og fæsset på forkert side. Nu gør jeg bare den her så. Det gør ikke så meget. Jeg skal bare sørge for, at den her den passer ind i. Sådan der. Kan vi tage den her ovenpå? Så fedt på her. Sådan der. Sådan der. Så har vi et P her. Så kan vi tage det på et stykke. Sådan noget her måske. Lægger vi et P'et her. Limer vi lige den her på. På alle tre. Sådan der. Og så får man altså sikker på, at den her ligger rigtigt. Det kan vi lige pæde på her. Åh, oh, vi skal sgu lige have lin på. Sådan der. Lægger vi den på. Nå, det vil den selvfølgelig ikke. Vi prøver det igen så. Nu kan jeg se, hvor den har siddet. Så det er under. Sådan der. Så har vi den her. Det ligner godt nok ikke frinsen på pæde det her, men det er det. Så har vi den her. Sådan der. Kan vi lige klippe til her. Jeg ved godt, det ikke bliver lidt. Men det bliver det aldrig, når det er mig, der klipper. Sådan der. Så. Kan vi lige klistre sådan en her på bagsiden. Bare for lige at give noget stabilisering omkring pædet. Sådan der. Vi kan lige give den en til. Men det er nemmere, når det er, man sidder og har lavet et helt ord. Og så skal man bedre vise det. Kan vi lige gemme de der bogstaver her. Sådan der. Nå, nu er jeg nok blevet rød i hovedet, fordi jeg har lige klødt mig i ansigtet med det her. Det blev så godt, det der. Nå, men så tager man det der glas her. Nej, det er ikke glas, det er pulver. Uden at tvære det ud, piger. Sådan der. Så jeg fik jeg ud over det hele igen. Og så hælder man det her glas ned i. Ikke sådan, så den rammer kanten. Sådan der. Kan bare sætte dem ned. Kan man rykke på den her? Jeg prøver lige at bruge min pincet her igen. Sådan der. Ind over her. Og så lægger den som et flot pink ned i. Jeg skal prøve at komme op, så jeg bedre kan se. Så når det får lov til at tørre, så er det ligesom glas med farve i. Det
Det er faktisk super, super flot. Når jeg lige så den der pind, det er for langt den vej. Den skulle have været lidt længere hen. Men det er lige meget, det er kun for at vise, hvordan man kan gøre det. Så den er rigtig fin. Så det er de tricks, jeg havde for jer i dag. Jeg vil sige tak for kaffe. Nu må vi hellere komme i gang med at arbejde. Så en forlænget arbejds... Det er faktisk blevet meget flot det her alligevel. Må lige se her. Det er der, hvor vi tog det på ovenpå til sidst, det her pulver her. Det blev altså rigtig fint alligevel. Og den her, det var den, hvor det var, vi proppede det der på først, pulveret først på, og så glasen henover. Det blev ikke så godt. Det der blev okay, synes jeg da. Vi skal lige hurtigt have puttet låg på, at vi ikke tager den og får mere farve ud over det hele. Og det var glasen der. Så lavede vi så, skal vi lige have styr på tingene her. Jeg har fået lagt det om på den her, ja. Og derfor ikke kunne finde det. Sådan der, så fik vi lavet det her. Det var også med glas. Og det her, det var så den her slags glas. Simpons glas. Så husk derude, når det er, I køber en glas, vær ops på, de har ikke samme funktion alle sammen. Den her glas her fra Nuvo af, det er mere med, at man bygger op af, lægger det som en slags glasagtigt lignende henover. Og Tim Holtz, den går ind og beskytter selve inken, den har haft. Og her der tværer den inken ud. Men til gengæld får den sådan en meget, meget fin overflade her. Meget, meget blank overflade. Hvor det er den anden her. Der kan man stadig mærke... Whoopsie. Der kan man stadig mærke inken, ligesom den har fået en ekstra forhøjning på her. Det er super lækkert. Meget delikat at røre ved. Så husk nu, der er stor forskel på de forskellige ting. Man skal ikke bare tro, at fordi det hedder det samme, at det kan det samme. Langt fra. Så jeg vil sige tak for i dag. Og tak for kaffe. I må passe på hinanden derude. Vi ses. Hej hej.